Velkommen til nyhederne og 33 med Sankt Peter, hvor vi sender direkte til Jerusalem, hvor vi har lille Jakob, Maria Magdalena. Du får den nu, Jakob. Ja. Hvad så i Jakobs grav? Vi så en stor sten. Der var bare væltet. I hvert fald ingen Jesus. Jesus, ja. Ingen Jesus. Hvad var det så inde i? Så en hvid mand med hvide klæder. Meget flot fyr. Ja, flot fyr. Meget flot fyr. Okay, hvad sagde han til jer? Han sagde, var ikke forfærdet. Nej, så skulle vi gå over til 12 disciple og Jakob. Men det gjorde vi ikke alligevel. Men vi tror, vi sådan diskuterede lidt, og vi tror, han er sat op til faren. Ja, eller det kan bare være underbevidsthed. Men alligevel flot fyr. Flot fyr. Ja, tak til jer. Tilbage til studiet. Tak lille Jakob. Og så sender vi videre til sportsnyhederne med Johannes Døberen. God aften, mine damer og herrer. Vi har så fået en Jesus-dag, og vi vil gerne spørge om nogle spørgsmål. Vi går over til vores interview, Line Geil. God dag, Jesus. Ja, Line. Nu skal jeg høre, hvordan er det at have Gud som far? Jo, han er fin nok. Det er ligesom alle andre fædre. Ja. Hvordan var det at blive korsfæstet? Det var ikke særlig rart, det gjorde sådan pænt ondt. Ja. Jamen, det forstår jeg egentlig godt. Hvordan var det at blive hånet sådan af dem, du var korsfæstet af? Det var ikke rart. Det er ikke rart at blive mobbet, når man får søm ind i armene og i fødderne. Nej, det er ikke rart. Hvad ondt er der? Hvad gjorde du, før du blev korsfæstet? Jamen, jeg nåede lige at gå på toilettet og spise lidt. Ja. Så. Jamen, det synes jeg var godt tænkt. Ja, det var fint. Jeg siger tak. Farvel. Velkommen til TV-avisen og godmorgen. Klokken er 8:45, og jeg er Dalla Magala. I dag skal vi høre snakket med nogle romere, der gjorde nogle forfærdelige ting i fortiden. Ding! Bling! Ja, jeg står her med Jens og Christian, og jeg har nogle spørgsmål til jer. Så spørger jeg dig, hvorfor var det ikke at have en forfærdelig krone på? Det var fordi han sagde, han var konge, så gav vi ham en flot krone på. Jamen, det blødte jo meget, og det gjorde ondt på ham. Ja, men Werner han skulle måske heller ikke have slået ham med den der køl. Nej. Jens, hvorfor gjorde I det? Vi fik jo penge af Pontius Pilatus, det var det. Fik I noget for det? Hvad fik I for det? 6 rigsdaler. Var folk triste og græd de? Ja, det var trist, især kvinderne. Hvorfor? Var det fordi, at de havde børn med, sådan noget? Var det fordi, at de ikke skulle se på det? Det tror jeg. Så spørger jeg lige af begge to. Hvorfor korsfæstede I ham? Fordi han mente, at han var Guds søn, og det var han jo ikke. Men det ved I jo rigtigt. Jo, det sagde ypperste præsten, at han ikke var. Men ved ypperste præsterne altid det? Ja. Okay. Vi stiller tilbage til Dalla Magala. Og det var Dorinita Elliot med den forfærdelige sandhed. Vi vender tilbage i morgen kl. 9. God formiddag. Hej og velkommen til jer seere derude. Mit navn er Gunnar, og jeg vil være jeres vært i dag. I dag har vi panel med os. Hinduisten Yvonne, der sidder hernede, og gadefejeren Karsten midt i. Og så har vi ypperpræsten Niels. Og så har vi også en særlig gæst. Giv et hold til Judas. Jeg er så glad for, hvad jeg gjorde. Judas, hvorfor forrådede du Jesus? Nå, Jesus. Det der sker, det er, at jeg går hen til Niels. Så siger jeg vil gerne forråde Jesus, hvis jeg får nogle penge for det. Så siger han, okay. Så siger jeg, okay. Niels, har du nogle spørgsmål til Judas? Judas, fortryder du, hvad du gjorde?
Ja, for meget dybt. Ja. Carsten, har du noget at sige? Ja, det har jeg faktisk. Nu skal du høre, Judas. Havde I gadefejr dengang? Fordi jeg fik aldrig et job hos Jesus. Jamen, altså, jeg tror, det var fordi Jesus han havde så beskidt fødder, så det var lige meget, hvor ren vejen var. Ja, okay. Yvonne, har du noget at sige til? Nej, ingen spørgsmål til dig. Judas, har du så noget, du vil fortælle os andre? Ja, jeg har kun én ting at sige. Cut, vi har ring efter en ambulance. Ring efter en ambulance. Judas er død. TV-avisen, god aften. Det er nu den første dag i det nye år 33, som min kollega Louise er ude og interviewe Peter, som fornægtede Jesus 3 gange. Louise, du er på. Hej Peter. Kan du sige mig, hvorfor du fornægtede Jesus 3 gange? Jeg kan ærligt sige, at jeg ikke ved det. Det må være noget, Herren har bedt mig om. Skæbnen. Hvad var det sådan helt præcist, Jesus sagde til dig? For han sagde jo noget i retning af, at det her det ville ske. Han sagde, at jeg ville fornægte ham 3 gange, inden hønen havde galet 3 gange. Tror du, det ville ske for dig igen? Det ved kun skæbnen. Tak skal du have. Tilbage til studiet. Ja, det var det. Og nu til vejret. Velkommen til vejret. Der kommer regn ind over det sydlige Decapolios. Og lidt senere på dagen sol. Om natten begynder det at regne og lyne. Fra Middelhavet. 5-døgnsprognosen. Mandag. Let sol, men også let skyde. Op til 20 grader. Tirsdag. Kraftig sol, let skyde. Op til 40 grader. Onsdag. Møgvejr. Regn og under de 40 grader. Torsdag. Kedeligt vejr. Let sol. Lidt over 40 grader. Men fredag. Så lever det helt op. Over 50 grader. Hedebølge kommer ind fra Middelhavet. Det var vejret. Og nu tilbage til kontant, som i dag handler om Julius Caesars skattesnyd.